Hej, det er mig for at spørge drengene. Og jeg ved ikke lige med de her drenge, det er med Akron Josef. Og jeg ved ikke lige om vi skal svare på det der spørgsmål, som nogen har svaret. Og vi får se lidt på det. Men vi får desværre ikke lavet musikvideoen, fordi vi blev forvirret med hvad bare vi skulle sige og sådan noget der. Så hvad fuck var det nu jeg skulle også sige? Hvad var det nu? Ja, jeg tror det er derfor. Men vi skal i hvert fald ikke lave musikvideoen. Så desværre så kom, men du kan stadigvæk give nogle råd. Men det er i hvert fald et godt spørgsmål, som du har svaret med Dude, som hedder faktisk Emil. Men jeg gider ikke sige, hvad ansigtet er.